1, 2, 3, 4, 5 og 5. Bilen pakkes, men udstyret tjekkes en dag en ekstra gang. Det er nemlig første gang, at Tibien, indianerfjerne og prærinsdyr skal på græs. I dag står premieren på Søren og Nannas første indianershow. Nerver, altså. De kan jo ikke vide, hvad vi vil spille, så hvis vi nu spiller noget forkert, så er det kun os, der ved det. Søren og Nanna udgør tilsammen Duens Skraldebang. De optræder med musik for børn i alderen 0-7. I dag er de i biblioteket i EO, hvor vinterferien skydes i gang. Egentlig regner vi jo med, at de bare reagerer, ligesom de gør på vores andre koncerter, at de synes, det er helt vildt sjovt at skulle være aktive og synge og lege og sådan noget, fordi det er jo det, de skal. Ja. I dag har det bare en overskrift, ikke? I dag har de små taget de voksne i hånden for at komme til fest med Skraldebang. Klokken er lidt i 10, og showet vil snart begynde. Man skal jo faktisk ikke sidde ned, når man er til indianerkoncert. Indianer, de sidder rigtig sjældent ned, hvis de godt det. Ja, godt nu. Så altså, man skal lige op og stå. Fordi jeg tænkte lige, nogen af jer, vi skal lige synge en goddag sammen, inden vi tager helt ud. Jeg er en lille sjov frø, der hopper rundt omkring. Jeg hopper lige så let som ingenting. Når jeg ikke hopper mere med, så hvad der sker, sidder jeg lige så stille lige der, hvor jeg er. På dit hoved, på dit hoved. På vores plan her, så er det vigtigt, fordi at det er vigtigt, at børn foretager sig noget motorisk, som mange børn ikke gør, fordi de bliver kørt til og fra børnehave og aldrig får cyklet og alt det der. Og så er det jo så er det vigtigt, fordi det er skide sjovt at lave musik sammen. Jeg er en lille sjov frø, der hopper rundt omkring. Jeg hopper lige så let som ingenting. Jeg tror, det gik rigtig godt. Gjorde det ikke? Set udefra. Sådan gik det godt. Det gik godt. Indianerpremieren er overstået, og nu mangler kun dummen fra de indbudte gæster. Har det været sjovt i dag? Hvor lang tid vil I blive ved med at lave indianershows? Hvad siger du så? Vi satser på, at vi når at blive omkring 105, så nogle år er der vel endnu. Skraldebang spiller hele ferien. Allerede morgen tidlig skal der festes videre i Odense.